Jamen, jeg synes, det er super, super fedt initiativ, at endelig er kommet noget ordentligt noget for de unge her. Det har været sådan lidt lang tid, at de ikke har haft noget at tage sig til. Jamen, det er jo fantastisk, ikke? Altså, det her, det er jo et kæmpe godt projekt, som vi har arbejdet på rigtig, rigtig lang tid. Og nu er det endelig lykkedes. Og det er klart, at det har været en hård vej frem mod det, så derfor er det jo en rigtig stor glædesdag i dag. De er mange, og de er glade for deres nye multipark i Helsingør. Så der er både fodboldbaner, og der er parkourbaner, og den her kæmpe bowl her, altså super fedt at bo i Ålsgaard, super fedt at det ligger så tæt på. Jeg bare lige kan se hernede og så fyre den af, skate lidt rundt omkring. Ideen til projektet blev født i 2001. Siden da er det vokset, og en ny lokalplan skulle også vedtages, før en parken kan indvies her 10 år senere. Hele regningen på 33 millioner kroner har Helsingør Kommune ikke stået alene med. Lokale- og anlægsfonden og Realdania har bidraget med næsten 9 millioner kroner. Da vi startede projektet, talte vi jo bare om 8 millioner. Og der var det klart, at der var bidragende for fonden jo enormt vigtigt for at sige, at det er det godt lade sig gøre. Ellers endte med at koste 33 millioner, så det var kommunekassen, som måtte bidrage med det vigtigste. Men det er helt klart, at bidraget var med til at give en tro på, at vi kunne komme igennem med det her projekt. Hvis vi havde startet med at sige, at vi skulle finde alle de her penge selv, så var vi ikke kommet nogen vej. På denne dag er det ikke svært at kalde multiparken for det nye samlingssted i Helsingør. Men ifølge de unge vil det tiltrække mange flere. Jeg tror, det bliver et sted, hvor der er mange unge til at hænge ud. Ikke? Det kommer nok til, at der er en masse skater fra København og Helsingør og Sverige nok også kommer til at hænge ud herovre og bare skate en masse, have det sjovt.